Ja, der er fart på. Okay, der er fart på. Ja, forbi kolonihaven. Det gør de. De går op på vippen nu. Op på vippen. Nej. Okay. Det er god fart. Henover forbi kolonihaven. Der møder de. Nej. Okay, der er fart på. Hurtigt over på dem. Let's go, der er fart på den her. De kan stå tiden og rekorden. Noget, der ret hurtigt ned. Hurtigt over. Det kan være en hurtig tid der måske. Forbi kolonihaven mister det tid her. Og de falder i her. Nej, de gør. Okay, jo. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud, det her, Melvin. Forbi kolonihaven. Op over vippen. Ja.